Jeg har valgt at tage på designskolen, fordi jeg synes, det var rigtig spændende. Jeg har hørt om den fra nogle venner. På designlinjen der vil vi rigtig gerne have, at eleverne de får en fantastisk oplevelse. Hver dag så kan man lave noget i kreativt. Det er ikke kun skole hele tiden. Vi er optaget af at undervise eleverne gennem designprocessen. Det er en linje, som det går ud over mange ting. Vi har både lavet sy, og så har vi lavet noget ler, og vi har lavet noget redesign og nogle møbler. De skal være klar til at eksperimentere. De skal være klar til at prøve en hel masse. De skal være klar til at rykke deres egne grænser. Så det er mega fedt at få vejledning om, at det her kan du gøre, og det her kan du gøre. Og så står man sådan, wow, det er faktisk rimelig ting, man kan vælge imellem. Jeg synes, det var rigtig spændende, og jeg har lært mange ting af det. Jeg synes, man har fået rigtig gode venner, og jeg har ydet rigtig meget i skolen. Jeg er blevet meget bedre i skolen. Vi vil gerne have, at de får en fornemmelse af mange forskellige teknikker, mange forskellige materialer. Vi vil gerne have, at de lærer materialer og teknikker at kende så langt, så de tør eksperimentere. En af de første projekter, vi havde, der skulle vi lave kostyme, hvor vi fik lov til at være rigtig vilde, og vi måtte ikke rigtig begrænse os. Det kan godt være, at man aldrig har prøvet at sy før, når man starter på linjen, men når man så har været på linjen det år, så har man lyst til at springe ud i det selv, og har også værktøjet til det faktisk. Til at kunne gøre nogle ting på egen hånd og føre nogle fede idéer ud i livet. Det skal være meget social. Man skal være god til at kunne gå over og snakke med en eller anden, som man måske ikke har snakket med før. Og det synes jeg faktisk meget godt. Man træner sig selv til livet på en eller anden måde. Modeshowet, det er jo sådan ligesom den store afslutning, årets store eksamen næsten. Det er det selvfølgelig ikke, men det er der, hvor man viser det frem, man har lavet i løbet af året. Vi har så også en udstilling, som er ved siden af det her modeshow. Man kan jo mærke, hvor høje de bliver af det, fordi at nogle gange så slutter det jo med kæmpe jubelråb til sidst bag ved scenen. Altså før var jeg meget sådan genert og holdt mig til mine nærmeste veninder. Nu kan jeg gå og snakke med dem, som jeg har lyst til. Jeg vil i hvert fald sige til alle, at de kunne tage på efterskole, fordi det er en stor chance at få.